hun udlagt en anden, og du har tiget med det? Nej, hun har ikke udlagt nogen levende. Nogen levende? Nogen levende? Har du nogensinde set ind i Annes øjne? Har du set, hvordan de brænder? Jeg tænker på hendes mor. Sådan brændte hendes øjne også. Hvorfor siger du mig det? Den dag kan komme, da du må vælge. Mellem hvad? Mellem Gud og Anne. Det siger du er had til Anne. Nej, af kærlighed til dig.